Altså ham, og i dag der vil vi fortælle om H.C. Andersen. Han blev født den 2. april 1805. Og han døde den 4. august 1895. Hans rigtige navn er Hans Christian Andersen, og han er verdenskendt for alle sine gode eventyr. For eksempel Klodshans og Grønland. Han var også kendt for sine buketter og økonomier. Det menes også, det var ham, der opfandt det danske flet julehjerte, så kom med udenfor. H.C. Andersen døde ugift og barnløs i 1895. Han er begravet i Assistens Kirkegård i København. I 1807 flyttede han med en skomagerfamilie ind i barndomshjemmet. Og barndomshjemmet lå på Klingegade 646, men nu på Munkemøllestræde 3. Det er blevet fremført, at Nicolai Skomann, som var H.C. Andersens fader, kunne være hans biologiske fader. Tak for den her gang. Jeg håber, I har lært noget af den her video. Og så ses vi i næste kommentar.